Har du skiftet SIM-kort, altså teleudbyder, så skal man simpelthen have helt nye datataster ind. Er man gået fra Telia eksempelvis til TDC, så skal den nye data ind. For det kan man ikke bare skifte kortet og så tro, at det virker. Så skal man ind og lave nogle ændringer. Enten så går man ind via vores BMC-konfigurationsprogram, man henter ind på dangate.dk og noget guide. Så kan man hente det derinde og så følge den video, der er derinde til det. Alternativt i det her tilfælde på det kamera, der hedder 880'er og de modeller, der ligger sig op af den type her, hvor man har sådan en type fjernbetjening, så kan man også gøre det på via den, og der går man simpelthen i menu. Så går man over og finder det, der hedder, hvis man sender via MMS, så skal man ændre det. Så trykker man OK. Du ser her, der er et Telia, og vi vil have ændret til TDC, så skal man finde have de oplysninger, der vedrører, der er fra TDC, og i den, dem kan man finde inde ved det her TDC, vores BMC-konfigurationsprogram. Der kan man se det derinde, hvis man ønsker at taste via fjernbetjening. Men ellers så bruger man bare fjernbetjeningerne her til at slette med, og man bruger som de gamle mobiltelefoner. Tast trykker flere gange, så skifter. Og ja, bogstaverne heroppe, og tal, og snabel af og sådan noget, det er på 1. Kun 1, så bliver man bare ved med at trykke, så skifter den det. Når man taster det ind, man skifter på firkanten, der skifter man linje. Og det skal så også ændres. Når man har de oplysninger, så kan man taste det ind her. Når man er færdig med det, så trykker man OK. Så har man tastet nye data ind. Hvis det er via det her, der er data, så en data-SIM-kort, så skal man selvfølgelig også ændre det herinde. Og der skal man have en udgående mailserver, og det vil være typisk, hvis man har en udgående mailserver, så skal man have SMTP'en derfra, og porten skal man have, det kan være 587, 5, eller 25, eller ja, hvad det nu måtte være, det får man fra sin udbyder af sit e-mail, der kan man gå ind og spørge, skal man skrive til dem og høre, hvad er den udgående e-mailserver, både SMTP'en og så porten. APN'en, den fremgår også, hvis man har skiftet teleudbyder, så skal man også ændre den her, der hedder APN. Både TDC, nej, både til Telia og Telenor, der skal stå internet hernede i bunden. Og på TDC kan man også, det fremgår også af det her BMC-konfigurationsprogram. Man ændrer bare på samme måde, som vi havde tidligere her med at trykke på pil op og slet, og så ellers taste nyt ind. Og afslutter med at trykke på OK. Når det er så tastet ind, så skal man selvfølgelig have sikret sig, at man er gået fra det, der hedder telefon MMS, over til det, der hedder e-mail GPS. Og der skal selvfølgelig være tastet. Taster man igen her, sletter, så kan man taste sin e-mailadresse ind her. Og så er det den mailadresse, der billederne bliver sendt til. Så det er måden, man kan gøre det, hvis man vil taste ind. Ellers så er det anbefalet, at man bruger vores BMC-konfigurationsprogram. Man finder under dangate.dk under guides.